nu glemt din nøgle igen. Kom og se. Ja, puha, vi er så travlt på kontoret. Og lige inden jeg skulle gå, fik overtagerføreren et af sine hjertetilfælde. Jeg troede, han skulle dø. Han kunne slet ikke få vejret. Men det gik heldigvis hurtigt over. Du godeste Gud, hvad er det, du laver? Syrudstyr. Syrudstyr? Ja. Men hvorfor pludselig det? I kan jo ikke gifte jer til Kostborg. Ser du, der er sket det, at Hans har fået en ny stilling i Aalborg? Han ringede til mig i dag på kontoret og sagde, at vi gifter os om 3 måneder. Åh, tillykke dag, søde gamle dag. Mine briller, mine briller. Hvor det glæder mig for dig.